Velkommen til chef julekalenderen afsnit 5. Ja, i den her afsnit så vil vi vil vise jer hvordan det er på Bornholm. Vi var meget fulde, vi tog direkte til Bornholm. En rigtig god show, en rigtig hyggeligt på Bornholm. Problemet var bare at allerede da klokken var 4 blev vi smidt ud af backstage. Se med. Hej, glad jul. Hvad så har du? Hvad så har du? Hvad siger man? Kom igen. Fask. Overhovedet ikke. Hvad lavede I i går? Drak I? De sover alle sammen. Jeg og Nissen var stil og stil. Og så chef. Mua. Godt, jeg ikke tog den kasket på, så. Starten på vores tur. Alle sover. Ægte og Rønne. Bornholm, Bornholm, Bornholm. Tak for ferie, glæder min ven. Bornholm, vi vil med. Hallo. Var det bare sådan en 10-minutters ting, eller en 10-minutters ting? Hej og goddag og velkommen til et nyt afsnit af Fise i feriehytten. Selvfølgelig, okay, fuck. Det er et afsnit featuring. Perfekt, ja. Det er rigtigt. Nej, men så det er ham. Det er ham. 20 minutter. Og du er en lort. Heller ikke, du er en lort. 5 minutter er bare en synd på. Yes. Rønnet. Rønnet. Er det Rønnet? Rønnet? Jo. Prøv at følge det her. Prøv at følge den sådan her. Rønnet! Jeg kan have det her i hovedet. We'll always love you! We'll always love you! Alle! Vi er ham der perkeren med. Vi er ham der inden med. Goddag. Hvad så? Hej. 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 Hej Oliver. Hej Claus. Hej. Hvad hedder det? Hvad med? Skal vi have noget styrke her på omkulturen? Ja, det skal. Nu går vi kraftigt, mand. Så. Hey. Nikolas. Skæbne så. Han er ikke så vildt. Nu kæft. Nu er det ikke sjovt længere. Nå, så. Vi skal have nogle bajer. Skal have synge en sang med dig lige før, fordi du var på fod. Ja. Thank you.
chef nu! Chef fucking nu! Jamelli, prøv at tjekke her. Nej, dem er jeg bange for. Chef.